Det her det er så mit lunch break. Og det her, det er de andres lunch break. Det er min frokost. Fordi så sund er jeg. Ylva har drukket 2 colaer og lasagne. Og Olivia har drukket en cola og en juice. Maria spiser jumpersnegl. Jeg fik det ikke med, bare rolig. Det gør jeg så, men... Vi er nået til mediefag. Jeg har lige spist dem helt i. Det er faktisk... Nej! Så var det dårligt sidst til mig. Var det dobbelt? Nej. Var det dobbelt glasur? Var det gået hvid? Der kom fingeren, der kom fingeren. Bedste det er begge to. Og Vi smaken den er dårlig. skulle have bedt om den til at lave det. Det er ikke særlig godt, fordi nu bliver jeg nødt til at gå på længere slange. Er det rigtig godt? Vi ses, drenge. She didn't know, she didn't know. Hvis der ligger det ude i det. Der er det. Irriterer mig den ikke.